I kast i 2012. Kirkeklokkerne ringer. Gæsterne er ved at finde sig til rette på bænkene. Camilla og hendes far sidder på forreste bænk. det er Camillas mors. Hun tør ikke kigge tilbage for at se, hvem der ellers er i kirken. Hun er bange for, at hun ikke kan holde trådene tilbage, hvis hun ser, at de andre i kirken være kede af det. Og hun ved, at hendes far bliver sur, hvis hun, græder. Selvfølgelig. Det er Jylland. Det har han været meget eksplicit omkring. Det er det eneste, han nogensinde har sagt. Hvis du så meget som overvejer at fælde en tårer, Camilla, så får du stuerest i en måned, har han sagt flere gange. Okay. Camilla har en god teknik til ikke at græde. Hun er blevet ret god til at tænke på et happy place. Okay. Glitter i strøgcentret. Så nice et sted, så happy. Men hun er alligevel overrasket over, hvor meget hun mærker klumpen i halsen, da hun ser kisten stå på sin plads i kirken. Camilla vil lægge en... Tegninger og et lille brev på kisten. Tegningen forestiller en pige, der holder sin mor i hånden. Solen skinner, de grønne træer med de røde æbler står side om side, og så er der et stort hjerte, hvor der står, jeg elsker dig, mor. Der far ser den, visker han ud gennem siden af munden. Den tegning bliver der. Du skal ikke lægge sådan noget pjang på kisten. Hvad tror du ikke, de andre vil tænke? Camilla folder sin tegning sammen og lægger den bag sin ryg på kirkebænken. Præsten stiller sig op ved siden af kisten og begynder. Livet er forunderligt. Livet er for underligt, livet er, indtil det ikke er mere. Den dag kommer før eller siden, det er det eneste, vi ved med sikkerhed, det er det eneste, der står i kontrakt med livet, at den dag slutter det. Ingen ved, hvornår, men alle ved, at det gør, for Jasmine Miller Mikado Christensen sluttede den dag. Hvad for noget? <laughs> Hvad sagde du? Det hedder ens mor. Jasmine? Jasmine Miller Mikado Christensen. Miller Mikado Christensen. Okay, fortsæt. Sluttede den dag nok før end mange havde regnet med. Yeah. En hård barndom i et asbestfyldt hus er ikke for børn, yeah. og slet ikke for et lille barn, der som Jasmilla, Jasmine Miller led både af polio, leukemi, progeria, diabetes, nedgået tånegle og havde en del psykiske udfordringer. Hun hun er det det, ja, det er mor, det er mor, at hun så tilmede i løbet af teenageårene blev smittet med både Downs og AIDS skulle ingen have forudset. Og at hun desuden blev mor som 11-årig til dig, Camilla, var også en omvæltning for alle. set Og set i det lys, var det flotte 32 år, hun fik her på jorden. Det er en to, 32 år, Okay. Camilla kan mærke... Faren, hvad er det der? Okay. Der er så mange spørgsmål, men der er ikke stillet. Camilla kan mærke, på. Det går ikke. Hun kan ikke græde nu. Nu er det lykkedes en i næsten to, 21 år ikke at fælde så meget som en eneste tår. så, så det skal der ikke være i dag. Flot. Camilla gør det eneste, hun føler, hun kan gøre i situationen. Præsten taler videre, men Camilla hører ikke, hvad der bliver sagt. Hun rejser sig resolut op, tager sin tegninger, og styrter ud af kirken for at få den luft, der er så tiltrængt. Let og forpustet sætter hun sig ned på jorden uden for kirken og læner sig op ad kirkemuren med lukkede øjne. For helvede, altså, siger hun til sig selv. Øh, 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 og bliver med det samme flov over at have bandet sig tæt på Guds hus. Undskyld Gud, siger hun højt og får et chok, da han svarer, det gør sgu ikke noget. Camilla spærer øjnene op. Gud, hvad? Hun får øjne på sin Moster Downy, der er kommet ud af kirken og sætter sig ved siden af hende. For fanden da, det er bare mig, Moster Downy jo, siger hun og giver Camilla et kram. Et øjeblik sidder de i stillhed. Blev det for meget for dig, spørger hun Camilla, der nikker. Også mig. Jeg elsker min søster, selvfølgelig gør jeg det, men nu fik hun fred, og det er vigtigt. Vi har minderne tilbage. Vi har dig. Men siden hun fik amputeret benene og trillet rundt på det lille dumme skateboard, har hun ikke været den samme. Camilla nikker. Det har været nogle svære år, synes hun. Yeah. Og den glade mor, hun svagt husker fra sin barndom, har ikke rigtig været der, siden alopecian fik fat. Og endda og ændrede hendes udseende markant. Okay. Jeg tror, præsten er ved at læse hele din mors sygejournal op. Det bliver en lang forestilling, siger Downey. Men vi kan selvfølgelig <coughs> godt lege journal, -lege. skal vi det? Camilla ved ikke, hvad det er, så hun trækker bare på skuldrene. Jo, altså, vi skiftes til at sige en lidelse, din mor har haft. Den, der kan flest, får lov at sutte præstens pik til begravelseskaffen. Okay, det er Downey. Hun, hun er frisk. Hun er frisk, B. Camilla griner for første gang i dag. Oh. Det er ikke en præmie, hun har lyst til at vinde, men det er da en meget sjov leg, så hun ligger for. Akne siger hun, mens ja. Dagny grubler. Hjerneblødning. Tarmslyng. Oh, den er Muskelsving. Den Psoriasis. Grå stær. <laughs> Diagnoserne flyver fra dem som skidt fra en spædekalder. De opdager slet ikke, at tiden er fløjet, og pludselig går døren til kirken op, og kisten bliver båret ud, oh. mens Camilla sidder og forsøger at komme i tanke om en diagnose, de ikke har kommet på endnu. Okay, så vandt jeg blowjobbet, råber Dagny og springer op. Camilla rejser sig. Hun er kommet i nogenlunde humør igen. Hun er fandme så skør, hende Dagny, tænker hun. Det er røvsygt, det her, visker Dagny til Camilla. Når jeg engang dør, så behøver jeg ikke stable alt det her lort på benene. I kan bare losse mig ned i det nærmeste springvand, I kan finde. Aha, det er jeg okay, sgu ligeglad med, Jesus. siger hun, Godt, og giver Camilla det, et klem mere.